God onsdag eftermiddag aften. Jeg har lavet sådan en dag 196 video her i morges, fordi jeg vågnede kom 5:15, så lavede en masse video i morges. Men jeg læser nu, at der er stort vigtigt ministermøde i EU med alle energiminister i EU og vores energiminister Dan Jørgensen, tror han hedder, fra Socialdemokratiet. Han skal selvfølgelig også dernede på fredag. De snakker, han siger om, at de vil foreslå et prisloft på russisk gas og energi, fordi det er jo stadig nærmest 10-doblet. Prisen på gas er 10-doblet på et års tid. Rusland, de har meldt ud for lang tid siden, at hvis EU indfører et prisloft på russisk gas og energi, jamen så stopper de altså med at levere gas for altid. Nej, det stopper det der russisk gas nu. Det undskylder de jo med, at de har nogle tekniske problemer på en eller anden gasturbine. Der har været noget olielæk. Det kan både overvære rigtigt. Det kan være, at de har nogle problemer. Det er sådan nogle avancerede gasturbiner fra tyske Siemens. Det er sådan en kæmpe multinational firma, som jeg også følger på Twitter. De laver alle mulige avancerede ting, ligesom et kæmpe firma, der hedder ABB. De laver sådan noget for regeringer, sådan noget elnet og kontrol af kraftværker og sådan nogle kontrolstationer, sådan kontrolrum på kraftværker, atomkraftværker og sådan noget alt muligt. Siemens laver også alt sådan noget, de laver også tog. De laver alt muligt med infrastruktur, man bruger i landet på elektricitet og gas og alt muligt. Og alt muligt, de laver der. Så det kan også både være rigtigt, det kan også være løgn, det som Gazprom siger. Det er både en blanding af begge dele. De har nok tekniske problemer, plus gider de ikke at levere gas. Så de russerne er glade for, at gassen er jo stadig så meget energien her i Europa. Som det uløste energikrise, inflation, økonomisk krise. Det synes de, det er rigtig godt. Nej, fordi det er mange europæiske lande her i EU, der er mange af deres regeringer og statsminister, premierminister og alt muligt, præsidenter, hvad de nu hedder, og minister og parlamentsmedlemmer, de alle sammen snakket rigtig grimt om Rusland, offentligt på Twitter og alt muligt. Så, og det er så Rusland, så man skal også se det fra deres side af, så gider de selvfølgelig ikke at hjælpe EU med at levere gas, jo. Men på den anden side, russerne vil gerne have deres penge også. Så russernes problem har været, hvordan de kan få deres penge, samtidig med ikke at levere gas. Det kan de gøre på den her måde her, ved at undskylde det med en eller anden gasturbin, som måske slet ikke fejler noget. Som måske der fejler en lille smule, men ikke fejler så meget noget, det betyder noget. Men de kan bruge den gasturbin som undskyldning for at stoppe levering af gas nu og presse priserne endnu mere op, jo. Men Rusland har meldt ud lang tid siden. Jeg har læst, at hvis EU indfører et form for prisloft på russisk gas, så sælger de altså ikke mere. Så det kan godt være, at de kan holde sig til det. Så altså, Rusland tjener jo styrtende, de får så sikkert også mere penge på det gas, de sælger til Indien og Kina og alle mulige andre lande. Må ikke prisen er afsted på det, men der er så mange fattige lande, også Kazakhstan, jeg ved ikke, hvad de tager for gassen. De tager nok en helt anden pris til Kina og til Kazakhstan og sådan nogle nabolande. Det er nok ikke den pris til Europa, de tager til dem, der de har gået til at betale, tror jeg. Fordi så meget der er udløbet millioner, rigtig mange, altså flere hundrede millioner mennesker, har jo så ikke råd til at varme deres bolig op, jo. Hvis prisen på gas er 10-doblet i Kazakhstan og sådan, der bor mange millioner mennesker der, og Kina og sådan. Kina får vist også en masse gas fra Rusland, og jeg ved ikke om Rusland har direkte gaslinje til Indien, det har de muligvis nok. Så der er også andre gasledninger forbindelser til Europa, også via Ukraine og sådan noget.
Så, men der er jo en kæmpe spekulation i det der gas nu. Meget det gas, der blev handlet, det blev jo handlet på papiret på sådan nogle børser. Så der er også en kæmpe økonom, altså også nogen, der har tjent enorme summer, at de opkøber sådan nogle langsigtede optioner på gas og sådan noget. Så kan de jo sælge de der optioner videre der til nogle andre nu. Man kan handle med de der, jeg ved ikke, der er jo nok en kæmpe økonomisk spekulation også i gas, som får prisen til at dreje op, jo. Der står EU-kommission vil tvinge prisen på russisk gas ned. EU-kommission vil tvinge prisen på russisk gas ned. Energipriserne har længe været på himmelflugt, men fremover kan du måske tjekke elregningen med lidt mindre sved i håndfladerne. EU-kommissionen vil nemlig komme med 5 forslag til indgreb, der hurtigt kan mindske prisen på elektricitet. Et af forslagene er blandt andet prisloft på russisk gas, det siger EU-kommissionens formand Ursula von Leyen på et pressemøde i Bruxelles i dag. Vi ved, at sanktioner går på Rusland, men vi skal også ramme Ruslands indtægter. Det kan vi gøre med et prislop. Ja, men Rusland har jo sådan set sagt lang tid siden, hvis der kommer noget som helst form for prislop, så stopper de med det. Det er så i dag fra 12.55, så klokken er 14.30, det er halvanden time siden. Et prislop vil konkret sige, at EU-landene beslutter, hvor meget man maksimalt vil betale for russisk energi. Altså sådan fungerer vores marked. Altså man kan ikke gå ind og bestemme, men du kan jo ikke gå ind og bestemme, jamen jeg vil kun give det og det fra mit el. Altså det er jo en markedsøkonomi, vi har jo. Det er jo udbud og efterspørgsel. Altså man kan jo ikke selv gå ind og bestemme, hvad benzin skal koste på tankstationen. Jo. Det er jo noget, tankstationen, firmaet betaler og bestemmer. Et prisstop vil konkret sige, at EU-landene beslutter, hvor meget det maksimalt vil betale for russisk energi. Dermed bliver det jo teorien EU og ikke Rusland, som sætter pris på gas. Jamen der kommer så slet noget gas, fordi Rusland har sagt flere gange, at kommer der et prisstop, så lukker de det hele. EU-kommissionen vil også foreslå et loft over indtjening for virksomheder, der billigt kan producere elektricitet, olie, gas, men som sælger det dyrt. Forslagene skal diskuteres på et møde for EU-landenes energiminister fredag. Fredag må jeg lave en video senere, eller lave 2 videoer på dagen. Så er det energiministeren, Dan Jørgensen. Statslige institutioner skal stå først, når de skal spare på energi. Nu skal Danmark også spare. Klima, energi og forsyningsminister Dan Jørgensen. S. varsler nu regler for energiforbruget i de statslige institutioner. Desuden fortæller han, at han er i dialog med regioner og kommuner for at se på, hvad der kan gøres for dem. Men når det kommer til private forbrugere, vil det til enhver tid være frivilligt, understreger han. Men han kommer med en opfordring. Jeg siger det ganske tydeligt. Det her er meget alvorligt. Derfor håber han, at også private forbrugere vil tænke over at skrue ned for energiforbrug derhjemme. Så det er sådan kæmpe hele efter og vinter, det er sådan kæmpe energikris, vi skal igennem hele vinteren. Politiet advarer mod lidt for gode tilbud på ny iPhone. Yes, nye skræktal, ekstra regninger kan vælte familiers private økonomi. Er det klar? Og så Albertslund. Albertslund skruer ned på gadelygterne, men har ikke overvejet, hvad det betyder for kriminaliteten. Tårnhøje energipriser får Danmarks største tomatproducent til at droppe vinterproduktionen, så det er sådan nogle dårlige nyheder hele vejen igennem. Så jeg kan læse det der nye skræktal. Familier kan få ekstra regninger på 10.000 vis af kroner, hvis energipriserne forbliver på det høje niveau. Det har folk altså ikke råd til. Så jeg holder også
Jeg holder min varme lukket her så lang tid som muligt, men det gør jeg mest, fordi jeg er træt af, at det er så varmt i min lejlighed altid. Så det er sådan lidt en anden grund. Jeg er træt af, at der er hele tiden 30 grader i min lejlighed. Det har der været sidst hele sommeren, flere måneder. Så men der kommer, det er fordi jeg har varme på, jeg har sådan nogle metalrør, selvom jeg er lukket. Når her til næste måned måske, så åbner de, så bliver de sådan helt brændende varme. Vi har 5 rør her. Der er altså mange meter, og der er 15-10 meter metalrør. Det sidder i alle mine rum. Den der er også brændende varme. Det sidder også, der er ikke noget radiator på mit badeværelse. Så det er det der metalrør varmer mit badeværelse. Så det er stedet, der er mest varmt om vinteren i mit hjem. Der er også metalrør her. Så er der kæmpe metalrør i mit bad. Det er den, der varmer hele badeværelset op, det her. Det her er kogende varmt her. Så selvom jeg ikke har tændt på min radiator, så er der altså varme på. Men det er også det, jeg altså, jeg skal ikke gå og blive syg og sådan noget. Jeg er en ældre mand på 56 snart. Jeg skal ikke gå og blive syg og lungebetændelse og sådan noget. Så er det desværre sat varmerør herinde i skabet. Du kan ikke have madvarer herinde, fordi der bliver kogende varmt herinde om vinteren. Man kan ikke have mad stående derinde inden i over 40 grader varme, jo. Så det var da i hvert fald ret åndssvagt, at de lige putter skabet. Du skulle så lige have gjort skabet lidt smallere. Du skulle tage et skab, der var 10 minutter smallere. 10 cm smallere. Så har der også været mere plads her, så man står her helt åndssvagt her. I hjørnet her. Så når jeg har besøg og sådan noget, så kan man gå ind i hjørnet her, når folk skal stå, når folk skal ind. Åbne skraldespand, så kan jeg stå her i hjørnet her. Men nu har jeg selvfølgelig også tabt mig. Så hvad der er, køkkenet er lidt over 4 kvadratmeter. Så jeg har 2 kvadratmeter gulv, så jeg ikke engang ordnet og holdt 2 kvadratmeter gulv rent. Så jeg tror ikke, der er 4 kvadratmeter, lidt over 4 kvadratmeter er der her. Jeg tror ikke engang, der er 2 meter bredt. Så skal lige læse den der med ekstra lamp. Putin-regering der, gas, de har meldt ud, at de lukker altså på, de kommer ikke mere gas til Europa, hvis der er prisloft. Men nu er prisen altså jo ekstremt høj på gas, må ikke de har lyst til at tjene nogle penge også. Kunne selvfølgelig være meget smart op. Og sætte et prisloft, fordi så ved folk, jamen, hvad det koster, så har man et tal at gå ud fra, så kan det ikke blive dyrere end det der. Så ligesom boligstøt, jamen så kan regeringer, de kan begynde at lave sådan noget energistøt. Ligesom man har boligstøt, så kan folk med lave indkomster søge om energistøt, ligesom man kan søge boligstøt. Ny skræktal. Ekstra regninger kan vælte familiers private økonomi. Familier kan få ekstra regninger på 10.000 kroner, hvis energipriserne forbliver på rekordhøjt niveau. De tårnhøje energipriser kan ende med at tvinge folk fra hus og hjem. Sådan lyder det dystre budskab i politikken i dag, hvor flere økonomer vurderer, at mange danskere vil få et chok, når de ser deres energiregninger den kommende vinter. Det kan vælte mange danskers private økonomi. Selv hvis der skrues ned for termostaten, og der spares på elektriciteten, så er der grænser for, hvor meget danskerne kan skrue ned for forbruget. Resultatet kan desværre blive, at nogle danskere må gå på hus og hjem, siger Palle Sørensen, cheføkonom hos Nykredit i en analyse. Men hvad kan det konkret betyde for den enkeltes energiregning, hvis energipriser forbliver på den tårnhøje niveau? DR Nyheder har fået udregninger fra Danske Bank og Nykredit, der begge tegner et yderst dystert billede, og det gælder især de danskere, der varmer deres hjem op med naturgas. Yes. Ifølge Danske Banks forbrugerøkonom Louise Aggerstrøm Hansen, så kan den samlede gasregning i fyringssæsonen fra 1. oktober til 30. april næste år, nemlig ende med at blive næsten 4 gange så høj. Det er 4 gange så høj fra 1. oktober til 30. april. Det er den der
fyringssæson, vi går ind i nu. Gaspris denne vinter, og den er simpelthen så høj grafen, at man kan ikke engang scrolle op. Det var så forrige vinter, er jo så firedoblet og sådan noget. Ekstra regning på 27.000. 23.000. Næste prisen er på gas, den er stedet 170%. Den steg jo lige 30% mandag. Og nu har jeg også hørt, at du skulle afsted 10 gange højere. Chokregning kan ramme alle danskere. Det er dog ikke naturgaskunder, der lige nu skal lappe store huller i energibudgettet. Det kan nemlig koste kassen, hver eneste gang du trykker på stikkontakten, starter opvaskemaskinen eller tænder på flimmerkassen. Tal for Nykredit viser nemlig elregningen. Det næste år bliver mere end fordoblet. Så yes, en fordobling af elregning også. Fire dobling af varmeregning og fordobling af elregning. Så vi kan nok regne med min. Så prisen på el. Som om ekstra regning på både gas og el ikke lyder slemt nok, så kan det faktisk ende med at blive endnu værre, lyder det dyster. Det er selvfølgelig ikke nogen naturlov. Ja, så er der så også inflation. Så er der også inflation, der er der. Så det er sådan nogle fem forslag. EU-kommissionen nu, men Rusland har sagt, kommer der sådan nogle ting, så lukker de. Så der er sådan nogle, nu tror jeg ikke, vi har mere tid på videoen. Nå, den er for sent, den er splittet. Så vi er på 17 minutter. Så kan vi lige så godt se, om der er noget der med klokken. Hvad er klokken nu? Klokken er 2:15. Ukraines udenrigsminister efterlyser særligt tribunal til at straffe Putin. Det var sådan en krigstribunal. Synes Tyskland er godt polstret til vinteren. Den tyske kansler Olaf Scholz, de har jo lige lavet sådan en energipark på 485 milliarder danske. Den tyske kansler Olaf Scholz forsikrer dag i landets politikere om, at Tyskland er et godt sted i forhold til den kommende vinter, hvor russisk gas kan blive mangelvare. Altså der er lukket, der ikke bliver mangelvare, det mangler, der er jo lukket. Fordi vi starter så tidligt, at der ikke engang var stort fokus på problemet i Tyskland, er vi nu en